alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi smage på Mr. Beast lidt chokolade. Jeg glæder mig. Skal vi ikke bare starte med den her peanut butter? Fordi grunden til, at der er dårlig kvalitet, det er fordi vi filmer på min iPad, og jo, jeg kan godt vælge at filme på min GoPro-telefon, men det er bare meget mere besværligt. Kom nu. Så. Der står den her. Det skal man knække af, og resten skal man bare æde. Se. Anbefales. Den bedste. Det stopper så fra. Det stopper i videoen her. Nå, jeg glæder mig til. For der er sådan en bulte bagved, som man ikke kan se på kamera. Teknisk set er jeg er ikke dum eller klam. Det er noget af det, der I siger, man er, når man siger det der. Så børn bare være børn, så længe I kan. Det er mit eneste råd. Det er den eneste. Jeg bliver voksen, skal jeg betale alting selv. Det kommer til at være pisse nederen. Allerede i starten går man til crunch. Jeg glæder mig. Det sagde far. Fuck, den der smager god. Det er eftersmag. Den er voldsomt god. Jeg glemte, at der var kamera på. Men jeg er simpelthen under den forkerte side. Banan. Der er en banan. Tak. Dårligt. Og den her video. Nu skal du subscribe og like. Og så vi kan komme op på 20-30, så skal jeg nok lave en
skriv noget i kommentarfeltet, hvad jeg kan lave som 130-20 sub special. Skriv noget i kommentarfeltet. Så bare, please, 1000 eller et eller andet i år. Kan vi gøre det, drenge? Og piger. Og dem, der tror, de er begge dele. Så, adios, amigos.